Forestil dig, at du hurtigt kan sende en leasingforespørgsel. Uanset hvor du befinder dig. Nemt og bekvemt med nogle få klik. Naturligvis fuldt juridisk bindende, og dine data er beskyttet til enhver tid. Hvordan kan dette forbedre din hverdag? Formodentlig vil du først og fremmest få mere tid. Langt mere tid. Til din forretning eksempelvis, eller til dine kunder. E-signature fra Grænke gør dette muligt. Fungerer både på PC, tablet og smartphone. Det eneste, du og dine kunder behøver, er en internetforbindelse. For med vores gratis service kan du underskrive leasingaftaler, uden at skrive dokumentet ud, eller sende det med posten. Det kan foregå på følgende måde. Du besøger en kunde først på dagen, og sender en online leasingforespørgsel. Derefter starter du e-signature. I løbet af få minutter er aftalen underskrevet af kunden og af dig. Samme dag som kunden modtager varen, betaler Grænke din faktura. Det betyder langt mindre administration. Også fordi det sikres, at der ikke mangler nogen underskrifter. Samtidig værner vi på denne måde også om miljøet. Indgå aftaler hurtigt, nemt og mobilt. Med e-signature fra Grænke.